FC Nordsjælland venter på mandag i Farum. Der har lidt snak om, at fansene vil blive hjemme fra kampen, men de tager med. Hvad betyder det for jer? Det betyder rigtig meget for os. Altså, det er klart, at uden vores 12. mand, så mister vi lige 10%, så vi håber, vi kan belønne dem med en sejr. Hvad kan fansene forvente af jer? De kan forvente, at vi er 110% motiveret. Der har været rigtig stor opbakning til udkampene fra FCK-fansene her i foråret. Hvad betyder det for jer? Det er utroligt dejligt, at man kan høre vores fans, når man kommer ind. Det føles som vores anden hjemmebane. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.